Hej YouTube, i dag skal vi spille CSS, og det er så min første video og alt det lort. Så jeg vil bare sige, jeg siger til jer, hvad I måske kan se på den, eller ikke måske, men hvad I kan se på den her video. Eller kanal, video, lol, men en kanal. Først vil jeg starte ud med CSS, som vi spiller lige nu, og så ser jeg skove og alt muligt lort. Ja, og så måske lige have flash, hvis jeg kan få det til at virke. Og så altså måske lidt airsoft og alt det der. Og så challenges. Og så ja. Og så kommer jeg sikkert også til at spille med Clockman Studios, som jeg kommer til at lægge et link ind i beskrivelsen til hans kanal. Og det. Og så også Mr. 1 Olli, som hedder Oliver. Nej, faktisk Oliver. Men ja. Og han kommer også i beskrivelsen også til. Kom nu, mand. Fuck, det var ramt, mand. Ja. Det var de ting, som du sikkert kommer til at kunne, ja, til at se på min her kanal. Shit, kom nu. Jeg er så død. Og min mus er fucking lort lige nu. Oh shit. Reload, kom. Så vi herude. Og så lige. Ja, bitch man, fuck shit. Og der er dolramt her, ved ham her. Klovn. Oh shit, fusion. Oh. Skal vi kigge lidt op og kigge, hvad fanden der sker. Og går der op 3 nu, lige når jeg kommer op. Det er så rigtig fucking dårligt. Ja. Og jeg tror måske jeg kommer til at lave videoer her i morgen med Clockman Studios. Og måske også, hvad hedder det, Mr. 1 Olli. Så det kommer sgu til at blive godt. Men jeg ved sgu ikke om det kommer. Jeg ved sgu ikke om det kommer tutorials. Ja. Hvad fanden det hedder? Tutorials, ja. Oh my fucking god, man. Jeg blev dræbt af en fucking pige. Hvad fanden er det for noget, man? Det er fucking pinligt. Fucking syg, mand. Bedre score end mig, hvad fanden. Det er så pinligt. Okay, ja. Jeg blev sgu lige dræbt af en pige. Sådan er det bare. Så ja. Kommer sgu også her. Det var dit æsel. Oh my god. Jeg skulle bare blive der. Nå. 6-5 score. Det er sgu ikke det værste. Den her video kommer kun til at være cirka 7 minutter eller et eller andet. Ej, ved du hvad, jeg slutter bare næste rundt. Okay, næste video. Næste ja, runde slutter jeg. Eller slutter bare her. Okay.
Her fik vi triple kill, og ja, det er dejligt. Nå, jeg vil bare sige tak fordi I så med, og jeg håber I nød videoen, så ja, ses YouTube. Peace out.